Godt. Nu kører det. Det kører nu. Nu kører det. Så skal du være sød og passe på dine fingre heroppe ved linsen. Lige der. Men det er bare, hvis der er en linse. Finger i linsen. Godt. Noget, jeg ikke nåede i dag, vi kvinder, det er fire øvelser, man... Prøv ind. Fire øvelser, man kan... Ja, det skal heller ikke være helt roligt, det er fint. Fire øvelser. Ja. Nu bliver der helt stille på restauranten. Det er meget mærkeligt. De andre bor og kigger. Fire øvelser. Mm-hmm. Den første, det er konkurrentanalysen. Kig nu ud af, hvem laver det samme som dig? Hvad er det for en psykoterapeut, der samtidig med psykoterapi laver sådan noget kraniosakral, hvor man dunker op i hovedet, at jeg er god til Facebook. Dem, der gør det, kig nu, hvad du kan mærke, så kan du mærke, at det skal jeg lige inspirere mig fra. Det der, og så kig til udlandet. Der er altid en udlandet, der laver det her godt. Konkurrentanalyse. Toren, det er hensigten. Hvad vil du? Og det er forbudt at sige, at jeg vil på sociale medier for at tjene penge. Det kan alle regne ud. Det er altid hensigten bag hensigten. Vi skal have den der lidt op foran, den er mere romantisk. Det er sådan en go-giver. Jeg er på Facebook for at hjælpe folk med at... For at empower women. Ja, præcis. Og fuldende sætningen, gerne med flere ord. At hjælpe karrierekvinder til at kunne stå stærkere og ikke være tynget af både at skusse godt ud og gøre det godt. For mænd har det nemt. De går i fladesko. Det er mega nemt at være sej i fladesko. Det andet er svært. Dem vil jeg hjælpe. Det er god overgang til træerne. Lad mig lige fuldende hensigten. At få fuldende sætningen... Hvad er det, du gør det her for? Det er for at hjælpe folk. Go-giver-mentalitet. Få det skrevet ned i sætninger, messingplade op på væggen. Bang, kig på den hver dag. Lav så målgruppeøvelsen, der handler om, hvem det er, du vil ramme. Og nogle gange er det ved at vende spejlet indad, fordi det kan være en type som dig, det er det ofte. Især hvis du har prøvet det selv, gået ned med stress, nu hjælper du folk med stress. Har du ondt i ryggen, nu hjælper du folk med nogle gode sko, så de ikke fundet det. Målgruppen og hende, de skal harmonere. Det er hende her, du vil hjælpe med det der. Og hende, så går du ud og køber en dukke. Barbie-dukke, er du okay? Køb en smøl, så stiller du den på dit skrivebord. Og så kigger du på hende hver dag, hende kender du, hun hedder Anja, og hun er 42 år gammel. Hun har to børn, der hedder Emil og Sika. Og hun bor der, og hun er sådan, og hun er din ideelle kunde. Hende der, du skal hjælpe med det der, og så går du i gang med fireren. Fireren er indholdsøvelsen. Det er der, hvor du sætter dig ned og tænker dig rigtig godt over, med hvad kan jeg hjælpe hende der, så den der hensigtserklæring, den er cool. Kigger på konkurrenterne, og så går du i gang i brainstorm-øvelse. Tag fri tæppe ned i parken, eller sæt dig på gulvet med gode veninder, hvor du er mest kreativ. Og så har du post-it-blokken klar, og så skriver du blog-idé. Jeg så en konkurrent lave sådan noget med tips til ryggen, tips til lænden, tips til skuldrene. Fedt, det er tre blok der. Pis godt til blog. Så har jeg også set en konkurrent, der har en videoblog. Det skal jeg lige have prøvet. Lav en video, hvor jeg beskriver produktets fire styrker. Og hvis det handler om sko, der giver ondt i ryggen, jamen så lav en video på det med hælen. Lav en video på det med splatteffekt. Og så har du fire videoer. Så er de også lavet. De hænger her. Og så kan du lave noget audio. Du kan lave nogle lydfiler. Men kredsen er måske meget omkring det her med... hvad du gør for folk i forhold til det med en ømme ryg eller ømme fødder. Og der kredser vi om produktet. Vi er ikke engang nået til der, hvis skoene bliver lavet i Portugal. Husk, skriv til Juan, at han skal sende billeder op fra lageret, fordi vi skal se de der sko, når de bliver til. Han hedder Antonio. Han hedder Antonio, faktisk. Jeg bliver visket i øret fra souffløsen, at han hedder Antonio. Så det er ham, der sender materialet op ned fra Portugal, for det er en god historie. Sidst men ikke mindst, hey, du har også en fortid. Fortæl om din fortid, hvis den har kontekst til historien. Ja. Kom med de gamle skitser. Upload dem, vi vil gerne høre historien. Og når du har de her post-its på væggen, så skal du egentlig bare krydre med variation. En af dem fra Antonio. En af YouTube-videoerne. Du kan sætte dig ned i en kalender, og så har du dine første 60 dage på social media. Facebook, nyhedsbrev, blog. Tror man sætte. Alt for nu, indtil vi ses. Så ha' det rigtig godt. Tusind tak. Det er nu, man trykker stop. Nå! No.